lave en happening, og på vegne af Fox og Nordisk Film vil jeg godt sige tusind tak, fordi I er troppet op og så talstærk og ser så godt ud, og alle sammen med et intelligent look på. Det er en rigtig fed ting. Vi skal lave sådan en happening, hvor I alle sammen går rundt over på Axeltorv, og præcis halv, så stopper I alle sammen i 3 minutter. Den 6. sans. There appears to be an event happening. Overraskede han os. Oh my god. Med Signs chokerede han os. Nu bringer instruktøren M. Night Shyamalan os derhen, hvor vi aldrig har været før. Here it comes! The Happening i biograferne 13. juni.